Ja, den er i gang. Så er vi på Kai Island der er fisk og Mathilde og hold da kæft. Der bliver fået fisk til den store guldmedalje her. Svært over. Er det hyggeligt, Pia? Kæft, hvor er I mærkelige. Ja, det. Jeg går lige op med kameraet, kommer om 2 sekunder. Ja, jeg bare filmer lige når I går ud, og så kommer jeg tilbage. Så ser jeg filmer lige når Mathilde bliver taget af en haj. Ja. Så resten med ned. Det er sgu meget dejligt her på Kai Island. Der går Emma og Mathilde. Jeg håber ikke, de forsvinder i gabet på en haj. Der står en eller anden flodhest. Og her, der er hyggeligt. Det drejer mig lige 100-360 grader her. Det ligger der et eller andet. Det skal man ikke optage. Roger out.